forrygende tempo er på vej op blandt de allerbedste. Velkommen til World Cup i Odense. Der er 4 danske ryttere med her i dag. Anna Kasperczak, der blev imponerende nummer 2 i kvalifikationen til finalen her. Nathalie Susanne Wittgenstein er her. Sissel Johansen redder sig fint videre. Og så rytteren her, som vi har på banen nu, Joachim Thomsen, der World Cup debuterer med hesten Akim Forlager. Det er en 10-årig valak, som kun starter sin Grand Prix nummer 4 i karrieren her ved det her World Cup-stævne i Odense. Og vi så jo Joachim første gang ride Grand Prix til Danmarksmesterskabet på Warholm her i sommer, og det var en fantastisk ekvipage at se, som jo blev klart nummer 2 her. Desværre så var han kommet lidt sent ud omkring at komme til at ride på den her hest, så han kunne ikke nå at få lavet nogen kvalifikation til OL, ellers så tror jeg helt klart, at den vil have været inde i løbet om at komme på det danske hold. Der er et enormt potentiale i den her hest, og det er der i Joachim for så vidt også. Det har vi jo kendt i mange år. I går havde han lidt uheld med en del fejl, men jeg tror i dag, at vi vil se et bedre program, og mere sikkert, Joachim er fantastisk god til at ride kyre, god musik og en god timing altid. Og nu giver han tegn til, at han er klar. Finalen her rides i det, der hedder Grand Prix Kyre, som er et selvkomponeret program med nogle faste elementer, der skal være der, og det foregår til musik. Og det dømmes i 2 forskellige kategorier. En teknisk del af det og en kunstnerisk del af det. Og det kan vi komme lidt ind på lidt senere. Nu ser vi ham i gang her. Lidt af det, der er opgaven med at skulle kommentere kyre, det er jo at få sagt det, der er nødvendigt og nok at få sagt, og ikke for meget, så vi kan høre og nyde musikken også. Det er jo sådan, at indridnings- og udridningsparadet tæller med, hvorfor det er vigtigt, at hesten står stille der, og den kommer frem i en flot passage her. Hvis den er god til, så er det Piaf og passage. Det er fantastisk det her. Virkelig i verdensklasse. Rytteren må selv bestemme, hvor de svære øvelser skal placeres og i hvilken rækkefølge, og kan derfor skrue lidt på sværhedsgraden i det her program. En enorm aktion i hestens bagben sætter sig rigtig, rigtig godt. Vi vil se, at hesten den virkelig rejser sig op i nakke og hals og sænker sin bagpot og griber ind under sig. Virkelig høj kvalitet i den passage og Piaf-tur, han fik startet med. Flot takt i traversen her. Traverserne. Kommer der fri trav. Dejlig taktfast fri trav. Den kunne måske have længet sig lidt mere, men vældig god balance. God aktion. Kommer der travers i passage, hvilket er det, der hører til det, der hedder forhøjet sværhedsgrad. Normalt laver man jo travers i samlet trav. Kommer der sikkert en Piaf igen. Læg mærke til, hvor stor aktivitet der er i hesten her også. Igen forhøjet sværhedsgrad, hvor han vender en halv pirouette i Piaffen. Jeg synes, det er noget så fantastisk godt, det her Piaf-passagearbejde, han laver. Musikken passer særdeles godt til programmet, han rider her. Både volumen i det, men også timingen om, hvor han er, når de forskellige overgange kommer.
Stor rummelighed i galoppen her. Stadigvæk kontrolleret. Balance. Kommer sandsynligvis en galop pirouette. Bliver lidt stor her. En stor pirouette, ja. Dobbelt pirouette. Kan vi høre, musikken dæmper sig til den mere bløde ting og over i skridt. Tidligere har det jo været sådan, at det var nærmest uhørt, der var sang i musikken. I dag er der flere og flere, der vælger at have det. Det er lidt en smagsag, om man synes, det skal være med eller uden sang. Der har vi lidt problem med at få et chancement herover fra venstre til højre traversen. Og det var der faktisk lidt i går også, hvor han havde nogle fejl. Ellers ville han helt givet have været placeret meget højere, end han var jo faktisk nummer 14 i går. Og det skyldes alene fejl og ikke mangel på kvalitet. Men han havde netop problemer i en zigzag-travers med at få den til at bytte over til højre, som han også har lidt problemer med her. Flot balance. Sætter sig fint i afkortningen der. Samler ind. Og er med at holde i gang her. Ja, det er tydeligt at se, at han er opmærksom og prøver at få lavet en mindre dobbelt pirouette her. Sådan, ja. Det er sådan, at man må gerne gentage en øvelse, hvis man laver en fejl i en øvelse, eller hvis man af en eller anden grund synes, man vil lave den igen, og man ellers skal overskue det, så musikken stadigvæk passer. Der var lidt problemer med overgangen fra galop til trav og passage her. Virkelig, virkelig flot. Jeg kan næsten ikke huske at se den hest, der sætter sig og samler sig så meget her i piaffen og kan holde takten. Det er lige før det bliver for meget igen. Det er lige før den går helt ud af totakten her. Sådan, ja. Kom nok lidt foran musikken her. Ja, jeg kan godt forstå, at han er tilfreds. Det var virkelig et godt ridt med nogle småfejl i, som ikke havde stor betydning for programmet. Og det er altså første gang, at hesten den rider sin kyre på det her niveau. Den 10-årige danske varmblods Wallach efter Akinos. Ja. En fantastisk præstation af Joachim Thomsen, der kun har reddet den siden december sidste år faktisk. Bestemt et udlag, der sætter de andre lidt under stort. Og her ser vi så resultatet af Joachim Thomsens fremragende præstation. Han får 75,200% af pointsummen for